aften. Hej alle sammen, og velkommen til denne blog, hvor... Kan du høre, det er idioter? Hej alle sammen, og velkommen til denne blog, hvor vi i dag skal vise vores nye lejlighed frem. Jeg tænkte, at vi simpelthen starter nede i kælderen i dag, og det er ikke fordi, jeg har tænkt mig at bagbinde Emma dernede, eller... Måske. Har du husket nøglen, skat? Nej, det var dig, der skulle huske den. Var det mig, der skulle huske det? Ja. Jeg er ved at opbygge spænding, hold kæft. Der er ikke nogen, der kigger, vel? Her er Christians værelse. Der er stadig nogen, der kigger, vel? Fuck, der kommer ind. Hvis I tænker over, hvorfor der er en dyne der, altså det er ikke fordi, der er en, der sover hernede. Eller jo, det er der faktisk. Jeg har stadigvæk alt mit legetøj hernede, og nej, jeg smider det ikke ud. Jeg er stadigvæk 10 år gammel, og det vil jeg gerne have lov til at være. Det er du ikke, du er 8. Nå, lad os gå op og se selve lejligheden nu. Op af alle de fucking trapper, mand. Flere trapper. Flere trapper derovre. Og min sandt, når der ikke er flere trapper herovre. Ved du, hvad det bedste den her lejlighed er, skat? Det skal jeg sige dig. Mit navn, det står først. Tør vi vise toilettet? Der lugter. Jamen, de kan jo ikke lugte igennem kameraet. Nå ja. Nå, men der er en toiletrulle derovre. Herude i forgangen, som går ud til køkkenet og til stuen, der har Emma lige smidt to kasser, fordi hun er så doven, hun ikke gider at rydde op nogensinde. Det er sgu dig, der smidt de kasser der. Christian, han er rigtig doven. Han vil ikke rigtig rydde op nogensinde. Men det er stadigvæk dig, der har fundet de ting, som ligger i kasserne. Og det er juleting. Ikke alt sammen, der er også håndklæder. Nå, men bare du har fundet juleting i fucking foråret. Hvem gør sådan noget? Fucking snemand, fucking julestjerner, fucking julesok, og så er der sådan nogle klamme ananaslys. Hvad fuck er det for noget? Her får I et lille indblik af vores lækre køkken, og prøv lige at se. Opvasken, den er taget. Og det var mig, der gjorde det. Ikke hende der. Det var mig. Ikke hende der. Kun mig. Overhovedet ikke hende der. Kun mig. Lad os gå hen og kigge i skabet. Motherfucker! Nej. Det var da utroligt! Prøv at se, vi har også sådan noget emoji-halløj, ligesom Albert Dyrlund. Vi er kæmpe faner af ham, Albert. Der er vi ikke, skat? Albert, gifter med mig! Okay, det var måske lige overdrevet nok, det der. Emma har som sædvanlig altid hendes Minecraft-lort. Den er blevet ødelagt. Ja, selvfølgelig er det blevet ødelagt. Det er fucking Minecraft. Vi har også en lækker udsigt ud mod en lille fodboldbane, hvor vi kan stalke børn. Nu skal vi ind i selve... Gider du godt holde kæft? Jamen, døren gider ikke at lukke. Og så stopper du med det der. Fucking kvinder. Jeg sagde stop! Jeg kan godt se dig. Nu skal vi ind på... Nu skal vi ind på selve kontoret. Prøv lige at se det der lys deroppe. Er det ikke bare flot? Det tog fucking lang tid at samle. Det var sgu da mig, der samlede det. Det var sgu da mig, der samlede den. Nå ja. Og valgte den. Men shh, prøv lige at se. Er den ikke flot? Hvad med at lege med lys? Det sagde min mors altid. Hvorfor må jeg ikke lege med lyset? Herovre, der har vi for eksempel alt mit... hvad fanden laver du? Jeg vil hjem. Jeg var ved at vise min fucking fanart herovre. Kan du godt fuck af? Ja, det er to fans. Og min lille søster. Nå ja. Herovre, der har vi mit setup. Med verdens mindste museplads. Det er forresten den gamle væg, der er der. Den kommer jeg ikke til at bruge mere. Jeg skal faktisk til at bruge nogle nye. Og jeg har allerede fundet en til den nye væg. Deep thoughts of Homer Simpson. If something's hard to do, then it's not worth doing. Den passer sådan lidt mere til Emma, men det er mig, der kommer til at bruge den. Og her, der har vi min kærestes valentinsgave, som blev bestilt den 1. februar, så du ved, jeg er jo så fucking dum, ikke? Og jeg tænker, det der kommer fra Amerika, det er godt lige nu at komme ind for de næste 2 uger. Nej, nej, der går fandme 2 måneder. Så hun fik først sin valentinsgave sådan en måned, halvanden måned efter, at valentin var over. Men det vi så gjorde, det var, at den kom dagen før 1. april, så vi lavede sådan en aprilstart med, at vi skulle gifte, så folk... Kan du ikke se, at jeg står og snakker? Kan du ikke se, at jeg står og snakker? Den kom den 1. april. Okay. Ja, den kom den 1. april. Og folk lige hoppede faktisk på, at vi skulle giftes. Really? You think I wanna marry that fucking thing? Jeg lavede bare en lille bummert. Ringen, den passer ikke. Den skal simpelthen på lillefingeren, men er den ikke flot? Skat, gider du lige at stå stille? Jeg er ved at filme den. Så er der sådan 2 hjerter. Gider du godt? Lad være! Herinde der har vi et spisebord, som vi aldrig bruger. Vi sidder jo og spiser for os selv inde ved computerne selvfølgelig. Vi er jo unge mennesker. Herovre der har vi nok den grimmeste... Jeg kan lige se dig. Hej! Vi har det grimmeste spejl her.
gav vide, hvad Christian han er i gang med at filme herover. Bowlingkegler, en bowlingkugle, en pokal, fotoalbum. Herover der har vi sådan alle mulige masser af fine ting, der bare lige står og pynter. Jeg kan rigtig godt lide den her samling. Vi har fået en stol hver, som vi kan sidde og sidde i. Jeg har jo det her fine tæp her, og så har Emma det der fucking klam One Direction tæp derovre. Det er min zoologiske have. Fuck din zoologiske have, mand. Herude, der har vi vores fine altan. Emma, hun har fået sådan en fin vandkande til vores falske blomster. Logik. Jeg kunne ikke lige stille tingene op på bordet, fordi jeg er heroppe, skat. Jeg var lidt bange for, at de bare sådan lige pludselig blæse ud over os og bare ramme naboen derude af. Men du hader jo vores nabo. Nå, måske skulle jeg gøre det så alligevel. Men herfra, der har du også en ret god udsigt, hvor du kan stalk folk. Så er vi nået til rummet, hvor magien sker. Okay, undskyld, jeg prøver bare at være sjov for helvede. Jesus Christ, man, slap af, man. Det første, vi lægger mærke til, det er... Det er det forkerte værelse, det her. Det er ikke vores værelse. Nej. Jo, det er faktisk vores værelse, sorry. Igen vil jeg våge at påstå, at det ikke var min skyld. Jeg kan godt se dig. Du kan ikke modargumentere mig. Det var ikke min skyld. Men der er faktisk en logisk grund til, hvorfor vi har alt det her liggende. Vi har kun et skab, vi kan have alt tøjet i, og der er simpelthen ikke plads. Så der kommer til at stå et skab herover, hvor vi kan have noget af det resterende tøj. Men ellers så har vi mit fine golfsæt her, og så har vi en abe, der sidder med hans shotgun. Når vi sover, så ligner vi sådan nogle rigtige poser nacho chips. Jeg tænker, at det var alt for denne gang. Jeg håber virkelig, at I nød den her roomtour. Jeg er ikke så meget for at lave de her mainstream ting, men jeg tænkte, at det kunne være hyggeligt nok, at I lige så, hvor vi... lagt og bagt. Eller hvor vi boede. Lagt og bagt. Men i hvert fald, hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne smide videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Der vil også være et link til min kærestes kanal. Men ellers tusind tak, fordi I så med. Ses vi selvfølgelig igen i den næste video.